Vi vil gerne fortælle om UV-stråling og dens egenskaber, også med fokus på UV-perler og UV-strålingens farvestyrke. Vi vil gerne fortælle, hvad bølger er, og beskrive de 5 begreber: udbredelsesfart, amplitude, periode, bølgelængde og frekvens. Jeg vil gerne fortælle om UV-stråling, der er en stråling, der kommer fra solen. Det er en stråling, som er usynlig, altså kan vi mennesker ikke se den. UV-stråling er en del af det elektromagnetiske spektrum og ligger imellem violet og røntgenstråling. UV-strålings bølgelængde strækker sig fra 10 nanometer til 380 nanometer. UV-stråling kan inddeles i 3 forskellige kategorier: UVA, UVB og UVC. De 3 typer UV-stråling har forskellig bølgelængde, hvor type A har 315 til 400 nanometer, hvor type B har 280 til 315 nanometer, og sidst har UVC 200 til 280 nanometer. Ozonlaget sørger for, at den farligste UVC-stråling bliver stoppet, og derfor når den ikke os mennesker. Men UVA og UVB, de rammer os, og i modsætning til UVB, der bruner UVA altså vores hud. UV-indekset er et udtryk for, hvor intensiv strålingen er på et givet tidspunkt og sted. UV-indekset strækker sig fra 1 til 15, hvor 1 altså er meget svagt, og hvor over 10 i form af UV-perler. UV-perler fungerer på den måde, at du skal udsætte den for UV-stråling, og så vil de farve som på samme måde, som din pigment i huden vil gøre, hvis den var udsat for stråling. UV-perlerne bliver påvirket mere, hvis du tager den tættere på UV-kilden, og du kan se det voldsomt ved, at hvis du tager den udenfor, også selvom det er overskyet, så bliver de meget hurtigt farvet. Og det vil også sige, at på den måde kan du nemmere se, at det er farligt at være ude i sollys, også selvom det er overskyet. Først undersøgte kun med en glasplade, der dækkede halvdelen af perlerækken, trængte UV-strålen direkte igennem. Når vi så påførte solcreme, trængte den overhovedet ikke igennem solcremen. Og det er jo positivt, for det viser, at så længe vi er beskyttet af solcreme, så er vi overhovedet ikke lige så udsat for UV-stråling, som hvis man ikke har solcreme på. UV-perledetektoren kan have den ulempe af, at de bliver farvet meget hurtigere, end vores pigment vil gøre. Så det er ikke fordi, du skal blive bange af, at den bliver farvet hurtigt, når jeg tager den ud, selvom det er overskyet. Jeg vil fortælle om de 5 begreber inden for bølger. Udbredelsesfart, som er den fart, som bølgen udbreder med, og den måles i s-enheden meter i sekunder. Bølgelængde, som er afstanden mellem 2 bølgetoppe eller 2 bølgedale, og den måles i s-enheden meter. Periode, som er den tid, det tager bølgen at udføre en svingning, og den måles i s-enheden sekunder. Frekvens, som betyder svingning per sekund, og den måles i s-enheden hertz. Og så er der amplitude, som er afstanden mellem en bølgetop eller en bølgedal og så midterlinjen.